Yes. Jeg er ved at tømme, hvad du kunne komme til skoven. Jeg er ikke noget videre end det der. Det kan være, at jeg har taget hukommelseskortet ud, og så har jeg puttet det samme ind igen. Så min aftensmadvideo i engelsk ligger stadig her på, måske. Ellers så er det væk. Der er et der. Der er et her også. Tror jeg tjekke. Må lige tjekke de to der igen. Så der mangler ikke noget kort. Der sidder heller ikke noget kompiskort her i. Det har jeg pillet ud, det sidder der i. Så jeg vil helst bare ligge der. Jeg vil helst bare ligge og slappe af nu. Og kigge på det der. Nej, fordi det er en kamp imod tiden, fordi lige pludselig så er det her kamera også tørt på strøm, så skal jeg bytte kamera, og så er der også en masse video på det her. Så nu er vi optaget 40 minutter, strøm er faktisk lav allerede, fordi det ikke har været opladt helt. Så sluk lyset og mit vækkeur er sat til kl. 10.10. Kan lyse. Thank you.
Yes. Så uploader det igen. De 7 videoer. Så har jeg en lille pause nu. Klokken er også snart 10:30, så det tager lang tid. Vi tager noget mere vand, for det er væk, væk fra computeren. Så vi har en lille pause nu. Et strøm er altså tør til kamera her snart, så skal vi starte forfra igen her.